Hej så. Jeg fortsætter lidt min snak om de lister, som vandt det spanske mesterskab nu her. Nu er jeg nået til andenpladsen, Achilles, som er også ham, der kommer til byg her om lidt. Og igen er det et spørgsmål om at lige kigge deres lister igennem og prøve at regne ud, hvad er det for nogle spillere, hvad er det for nogle tanker, de gør sig i et udenlandsk meta, hvor at vi ved, at det er topspillerne i Europa. Achilles, han er kaptajn på det spanske landshold, og det var dem, der vandt WTC sidste gang. Så absolut ikke en spiller, man bare sådan skal skubbe til side og tænke ingenting om. Så 14 orderterninger har han med i sin liste, og der er nogle valg på den her liste, som jeg synes er mystiske i mine tanker, og det er det, der gør mig bekymret, fordi hvis jeg synes, det er mystisk, og vi ved, at han er super dygtig, så er der et eller andet, som vi måske ikke har set. Det bekymrer mig lidt. Så, lad os lige løbe igennem listen, og så kan vi prøve at finde ud af, hvad fanden det er, der foregår her. Han har en second lieutenant, regulær second lieutenant med. Det er, vent lidt, det er 14 orderterninger, Wacht am Rhein, en tyskerliste, som hvis nok er en theater platoon. Ikke jeg kan sådan helt se, hvor det theateren i den ligger, men det kan være, at nogle af andre kan fortælle mig det. Han har den der second lieutenant med, en regulær second lieutenant, med to hjælpere. Er det overhovedet det værd, sådan rent matematisk, pointmæssigt, er det så ikke bedre at skære det ned til én hjælper og sørge for, at man er small team, hvis det er, at man kører med regulær? Jeg kan godt se matematikken i, at hvis man er veteran, at det kan være en god idé. Men for helvede da ikke, hvis man er regulær. Hvorfor fanden gør han det? Det er den første sådan problematik, som jeg sidder med. Derefter så kommer der en kæmpe herregrenadier squad, regulær, som er udstyret med alt muligt. Han har to af dem udstyret med SMG'er, to med assault rifles og to panserfauster. Det bliver en pisse dyr unit. Den koster næsten lige så meget, som mine gurkager gør. 126 points for 1, 2, 3, det er 6, det er 8, det er 10 mand. 10 mand regulær. Igen et valg, som jeg ikke forstår, og det er måske det, der i virkeligheden fucker med min hjerne. I det danske meta, så forstår jeg ikke den enhed. Jeg forstår ikke, hvorfor det er, han gør det her. Han spenderer alt for mange penge i mine øjne på en regulær enhed, som ikke kan holde til at blive skudt på ret meget. Jeg forstår det ikke. Så køber han en strafbataljon enheder med 1, 2, 3, 4, 8 mand i. De er shirkers, og de er regulære shirkers. Det gør dem selvfølgelig billigere, altså for de 8 mand der koster det 54 point, og det inkluderer altså en panserfaust. Men de skal jo til tests hele tiden. Men de er regulære. Jeg ved, at Achilles her og Manuel har snakket længe om det med at lege med strafbataljoner og gøre det som en ting, der gør dem billigere. Og hvis man så har en løjtnant, der løber ned bagved og buffer deres leadership, så har de jo reelt set leadership, som om de var veteraner, så burde de kunne gøre ting. Ikke? Men du skal stadigvæk tage en test hver eneste runde. Er det ikke en risiko at tage for at få det billigere? Men så har man selvfølgelig point til at gøre noget andet. Altså, de her mennesker er sindssygt dygtige til at gøre, måske især de der enheder og nationer, som ikke er sådan super konkurrencedygtige i vores øjne, rigtig gode. Så jeg tror, der er noget at lære her. Storm Pioneers, den giver også sådan en rimelig god mening. Det er en ret stor enhed. De er veteraner. Han har en med riffel, en med SMG, to med SMG, tre SMG'er i alt, en flammekaster og to panserfauster oven i det hele.
Så vi er igen uden i en femmandsenhed, som ender med at koste 104 point. Jeg synes, de gør sig sårbare, fordi at de spenderer så mange point på udstyr i de her lister. Men det er et af de problemer, jeg jo synes, der er med tyskere. Der er alt for mange point, der går i udstyr for at gøre dem gode. Ikke? Og det ender med, at de koster rigtig meget for meget, meget få kroppe. Og det er altså også en ting her. Så har han strafbats for resten. Nej, to strafbats mere. En femmands shirker, inexperienced. Det er vist bare en billig terning. Og så en, hvor at der er 10 mand i, og de har en panserfaust også. Og de er regulære. Så han tager de der regulære enheder og gør dem til strafbats for at gøre dem billigere. Det gør han. Helt entydigt. Interessant, om lortet virker, ikke? Det er sgu ret spændende. Jeg tænker, at over sådan en turnering, der vil han jo fejle nogle tests. Og vil det ikke være irriterende? Vil det ikke være tidspunkter, hvor at han havde brug for den test der? Vil han tage kampe på det? Eller vil han faktisk vinde kampe, fordi han har hævet så mange point ind på dem? Så har han Brandenburgers. Der er 5 mand. De har en panserfaust med. De har bare rifler. Det er det billigste Brandenburger-enhed, man kan købe. Det er stadigvæk 110 point, som gør dem lidt dyre. Men til gengæld så fucker han jo så med fiendens muligheder for at lave reserver. Det vil sige, at hvis man er nok nødt til at deploye foran ham. Og det vil han sikkert have. Lad os se, hvad det er, han ellers har med. Han har en medium mortir. Inexperienced. Uden spotter. Billig som muligt. Et sniper team. Regulært. Billig som muligt. En flak. Kanon. Dem kan jeg altså godt lide. Dem kan jeg rigtig godt lide. Anders har lært mig at elske dem, ikke? Eller havde dem. Og så har han en half-track med en autokanon på også. Så han kører lidt autokanon-spam her til de spanske mesterskaber. Så der var en half-track med autokanon, og så har han en Panzer Lux med autokanon. Så han har 2 gange autokanon. Han har helt tydeligt satset på, at til de spanske mesterskaber, at der var masser af 8 plus eller under armor ned til softskin. Ikke? Fordi at de der autokanoner, de slår dem jo bare ihjel. Han har en horse-drawn limber til sin pak, eller hvad hedder sin anti-tank, sin anti-airgun. Og så har han en half-track mere med en pintle-mounted MMG. Hvad vil han bruge den til? Storm Pioneers, formentlig. Bring noget af det der infanteri, måske endda også her, Grenadiers kunne også gå i den. Hvordan filen han har vundet andenpladsen med den her liste over for. Og han har jo jordet folk. Han har myrdet 2.000 point over 3 kampe, men kun mistet lige under 400 point. Ikke? Han har jo jordet folk med den her liste. Hvad tror I? Hvad sker der her? Hey?